Det er ekstremt vigtigt for Danmark, at vi har iværksættere. Vi har brug for, at vi som dansk familie tjener flere penge. Vi kan ikke spare os til øget velstand. Og vi ved fra en lang række undersøgelser, at selvom de store, stærke virksomheder, som Novo Nordisk og A.P. Møller og Carlsberg og Grundfos, er den solide fundament under dansk økonomi, så kommer væksten i nye arbejdspladser. Det kommer fra virksomheder, der er nye eller nystartede, som ikke var her for 10-15 år siden. Og derfor er iværksætteriet meget vigtigt for Danmark. Det er desværre ikke gået op for politikerne, som er stort set ligeglade, eller forsøger at kompensere med små tyndbenede låneordninger og iværksætterkurser og den slags ting. Men det er ikke det, der skal til. Vi har brug for først og fremmest en skattereform, som bringer indkomstskatten ned på 40-45%, så den flugter med EU-niveauet. Og så har vi brug for frem for alt en stor og stærk iværksætterfond, som kan købe aktier i nystartede virksomheder, hvad enten det er håndværk, industri, handel, IT, hvad det kan være. Og så har vi også brug for en højnelse af standarden, en elitisering af universiteter og højere læreanstalter og et meget snævere samarbejde mellem iværksættermiljøet og det akademiske miljø på samme måde, som man har det i Californien. Hvis vi kan det, så kan vi også nå det mål, som regeringen har sat sig om at få 150.000 nye arbejdspladser inden for de næste 10 år. Men hvis ikke vi gør noget ved det, så kommer de med garanti ikke.